Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Solid Gold. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er blå. Det er åbenbart stadig en bug. Du var meningen, jeg gerne vil lege med noget mere med de der dæk, fordi vi har faktisk gjort det lidt i går. Eller i forår, eller alt for noget, når vi kom ud. Vi gjorde sådan en dag inden updaten, hvor vi gjorde det om aftenen, så skulle sejleren spille noget cup. Så vi nåede ikke så meget. Og så tænkte vi, så kunne vi fortsætte med det efter updaten. Der er de så fikset det. Det er lidt irriterende. Så man kan ikke sådan fyre helvede til, som man kunne med de her dæk. Det var ellers meget sjovt. Men vi spiller Solid Gold, og det er squat igen. Og det var okay. Der er ikke nogen pump, det manglede der, og tag var meget sjældent. Heavy sniper var meget sjældent. Proximity launcher var også semi-sjældent. Infantry så vi også én gang. Altså, ja. Så det er sådan, det er meget sådan standardvåben. Man skar af der, og den er meget rar, men ja, der mangler lige en big pump eller andet, for det er godt. Så i forhold, hvis man rangerer det i forhold til close encounters, så er close encounters 100 gange bedre. Men det var sjovt nok, at prøve noget andet alligevel. Ja, jeg gad godt, det var i duo. Det tror jeg, der har været bedre. Sådan, der kan fire mænd stå og holde i bund, og bare have APG'er hver mand. Og for det værste, at man får lov med en APG, eller man får en APG i en key, så får du full rocket sammen med den. Så det er noget clown fiesta nogle gange, det er det altså. Så ja, lad os komme i gang. Tasker! Vent, hvad? Det er dejligt. Også MK7-riflen er fin. Men altså, skar, det. Jeg ved ikke, om de er... Jeg ved ikke, om der er pump i det her. Det var da ikke sidste gang, der var Solid Gold, men vi har med at opdatere det, så det gør det med det andet, så det kan godt være. Jeg tror kun, det er de gamle. Så må vi sådan spørge, om man er med, eller hvad? Det er de jo nok sikkert. Det er som, dem gider de ikke fjerne overhovedet, ja. Så ja, lad os prøve. Ja. Jeg ved ikke, om det er du eller squats. Det er sådan ikke, der stod nogen steder. Squats. Ja, yeah, det stod der ikke nogen steder, når man skulle vælge det. Men der er gamle nye våben. Okay. Hvis P9, det er ligegyldigt. Yeah! Hey! Det vil man gerne... Lige at vente med det der. Han ved ikke, du er der, du er. Man ikke. Nej, måske ikke. Hvordan vidste han ikke det? Det ved jeg ikke. Ja, altså jeg ved godt, der er mange her, men jeg spiller bare som om, jeg er den eneste lige nu, fordi... Jeg kan ikke... Jeg lyder overalt. Hvorfor skader den? Den skader ingenting. Det rammer. Hello. Jo. Hvorfor er det så kort tid på kort? Ja, yeah, det kan også godt være, at det bare var en lang fight. Oh. Okay, P90 fungerer også. Okay, der er mange mennesker. Holy shit. Ej, hvor er det dejligt, mennesker er egentlig. Ja, det er den nemlig. Det er fedt, hvis der var Scar og MK7. Ja. For du kunne sådan selv lidt vælge, fordi du er tvunget til at bruge MK7, hvis du vil bruge en AR. For den anden, den er tis. Den er... Så elendig. Der er rocket launcher med. Let's go. Det bliver slet ikke forfærdeligt. Nej, hvis det er så squats. Det bliver så godt. Og du spawner, du får sikkert fuld rockets med den, gør det ikke? Jeg har et rocket launcher. Ja, ja. Så det bliver I bare bedre. Au! Hop i 90. Ja. Hop. Lige, skal du have noget at bygge på, eller? Ja, hop. Altså, okay. Vi har masser af rockets. Hop. Hvordan? Nej, jeg vil bare med det. Ja, yeah. Det fik jeg ikke lov til. Den er op. Den er op. Jeg har sådan en op. Der er to mange her. Okay, jeg er third party. Easy. Det er mig, der kommer. Okay. Jeg føler bare, du griefer mig nu, men okay. Hvad er de på dig? Men de er døde, for fanden. Nå. kom her. Så det er egentlig bare mig, du griefer. Men altså, det er da også... Jamen, det er da også cyklig nok. Skar til at clean op med. Er det ikke fint? Jo. Jeg vil også Spider-Man med nemlig. Okay, der er meget loot her. Jamen, det er der. Det er så rigtig svært. Minigun, det må lige blive næste. Men der er 9 workers mere her. Jeg kan ikke holde. Jeg har fuld. Ja, det er 130, du. Har flashes. Ja. Jeg cracker ham. Ja?
Han er død. Nice. Så han var irriterende. Han har ikke en tag. Men hvad? Han har en strikkerpump. Og en anden, der havde en tag. Velkommen. Jeg skal ikke bruge sniper, jeg skal have en proximity launcher. Og lige tjekke om det er Team Rumble. Ja, der er folk lige herunder. Jeg er lige lysen af. 70 cracked. Wait, hvorfor crosshop blev så mærkeligt på det her? Ingen idé. Der er også en her overalt. Der er en af Spider-Man er væk. Wait. To mand af Spider-Man er væk. Wait. Chill. Au, det gør det pisse ondt. Wait, hvorfor fuck er der en raptor her? Hvad skal de lave i spillet igen? Okay. Spider-Man ned. Der er også nogle Spider-Man op, er det ikke? Nej, det er Spider-Man ned. Og please lige ramt, så jeg ikke om en MK7 rifle, så er noget død. Der er også nogle der. Ja, at... Åh, der kommer rockers med os, right? Jo. Yep. Zipline. Han ramte i luft. Crack. Nej, ikke crack. Jeg faldt ned. Ja, men han tog ikke... Du zipline ned, så han er god. Crack. Der var nogle andre på afstand, jeg er så bange, hun snipe. Han er død. Nice. Der var en RPG. Okay. Hvad er dagen hernede? Ja. Der kommer en drop mere. Nu bare hørte en. Ja, der sidder en hernede under. Hvor hende? Lige nede under. Wait, jeg fik en kill mere. Oh. Han døde i zonen. Ej, det var ham der dernede. Han blev bare lige ud i zonen. Nå, hey, der er en under os også, for lige. Der er en derovre. Jeg tror ikke, den skal snipe ham igen. Ja, jeg er lige lidt tuff. Og jeg er to solos tilbage, eller hvad? Ja, sådan. Nice. Vi er bare i gang. Men jeg blev choppet. Hvad var den anden? Han er over mig. 102 bomb. Han yep. Nej, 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 det er fint. Okay, der, nu var det squat. Der manglede lidt en pump, eller som sagt, en tag, et eller andet. Det, ja. Jeg hørte en eller anden skyde med en tag. Jamen det går jo, det ham vi nokkede. Det kan være, at man kun kan få dem i airdrops eller noget andet. Det er bare pisse sjældent at få fat i. Han har en tag. Han cracked, som blod. Han er rigtig. Der var taggen. Okay, så der er tags. Kan du høre den? Jeg er sådan 50 ud. Bare ramme et skud, han blev ramt. Der er footsteps under mig. Healer under mig. Nå, okay igen. Hvordan okay. Er der først, da? Jeg blev snakket blot for bakken, ikke? Okay, det er jo død. Nå, så er det en god til at gøre den løft. Problem. Han er op her en vejen. Jeg kan ikke bygge. Okay. Jeg lige har reloadet den her. Hvorfor er der bare en dum væg, man ikke kan bygge ved? Altså, hvad fuck? Wow, toxic. Det var jo altså dig. Åh, toxic. Han er også crack, han er. I don't know. Fucker. Fucking banan. Nice. Nå, er der en normal RPG, hvis du eller ved det? Nej. Det er sgu da en meat. Han har en heavy sniper, tror jeg. Han er heavy. Ja, ja. Ja, den skal vi op af. Det er nødt til. Hov, jeg kan ikke finde ud af rammen, så jeg skal nok ikke have den. Der er Spider-Man op på skiltet. What? Ja, yeah, han er low. Og han løb lige igennem min mur. Jeg skal lige have hævesniperen, og så må jeg tage det kort bagefter. Nå, skal du bare have noget han reboot også. Jeg kan du ikke sådan proximity eller noget? Det ser jeg vel. Jeg skal lige ovenpå. Nå, så kan du reboot. Ja, yeah, nice. Er han pussy? Nej, lidt. Det er han. Vent, jeg kommer op. Wait, what? Ja, det er det, jeg siger.
Åh, oh, det er dig, der sniper. Nå, det var ikke... Jeg tænkte, hvor fanden du får du en sniper fra? Ja, så jeg er lige væk her. Men det er fint. Ah, men third parties, det er sgu noget irriterende noget. Er det nok noget til det, jeg har råbt på bakken? Ja, det er fint. Med gamle lyd. Der er et hold på mig. Ja, yeah, der er et helt hold på mig. Det er fedt, der. Ja, det er noget lort. Ja, det er det. Og det er to hold. Nej, det er et hold. Og der er ikke noget, der er ikke noget snak med mig. Det kommer ikke til snak. Nej. Det er så fedt, det er nok de sidste sekunder. Fucking barbecue sauce, Jake. Hvad laver du der? Ah, men altså. Der er mere end der er en RPG også. Ja, rolig. What? Der er laser. RPG. Jeg giver noget skud på finderen. Han sprang sig selv. Jeg hader gimmish med RPG. Ah, det kan være farligt. Det er en infantry rifle. Hvad er det? Den ligger under ham. Åh, den er ikke engang set nu. Nej. Jeg gæst, de tænkte bare mega sjældent. Jamen, det må de være. En RPG, fuck. Det var en god brød. Yep. Det kan være, du kunne få dem i hensyn. Der er også en box semi-silon, så. Det var heller ikke. Det ved jeg synes, close encounters er sjovere end solid gold. Men det er også, fordi der er en pump. Ja. Hvis der var en pump i det her, så tror jeg, det er noget helt andet. Ja. Eller bare en heavy shot. En shotgun, der faktisk gjorde meget damage, mangler der. Jeg har aldrig været fan af Klausen af Solid Gold for I. Jeg føler bare, at det er spray. Men det er det også. Men de har nerfed Vaulten, har jeg læst. Nå. Der er kun to ærter efter endnu. What? Det er jo svært. Ja. Men stadigvæk semi-okay. Sådan, kan man sige. Ah, de har stadig ikke fikset de der vindtunneller. Det er så lidt træls. Nej, det har de ikke. Det er dog. Ja. Og det er bare dejligt, når man lægger nok til sådan en vindtunnel der, for I så. Styrer yep. Man ikke selv, om man vil ned til dem eller ikke hvad? Nej, det er det er så bare en dejlig lyd. Ja. Det er sådan noget ASMR noget, det der. Det er Wait, det er noget engang at teste, om man kan åbne vold med dæk. Nå, nej. Jeg ved. Ja, det er sgu ikke tænke, at man kunne det. Wait, jeg har gået forkert det her. Nej, ja. Hvordan rammer jeg? Okay, jeg kan ikke finde at ramme hovedet med. Altså, hvad laver jeg? Min crosser er også blevet underlig. Jamen, det er det. Men stadig ikke. Jamen, ved med at bygge op af. Det var ikke en undskyldning. Åh, oh, du fejler nogle andre. Bruno dø! Åh, oh, for fanden, okay. Ja, jeg gemmer mig lige her. Ja, nok ja, det. Jeg blandede meget voldsomt der. Hold nu, altså. Jeg får launch, fordi jeg har 1 HP. Sådan der. Jeg har ham ikke høj, fandt ham. Nej, minigun, jeg tror ikke, du får mig op her. Skal lige reloade sin heavy sniper? Det er æble her. Eller et æble mere. Altså... Det er liv. Ja. Yeah. Og det holder doktoren væk. Giv et dobbelt sniper der. Jeg har en bedre med. Nice. Hvad er noget loot? Hvad er bandagen? Han havde en ja. Han ramte mig igen. Åh, han er da i pisse i et andet. Det er han faktisk. Der er også soloen under os stadig. Ja. Han sneaker rundt. Han sad nede i busken igen, solo. Nej, han så mig han sad der! Nej, hvorfor sad han der? Oh my god, han er sådan. Han helt op? Nej, ja. Prøv at overleve. Ah. Det er noget skuffet noget, det her da. 300 mats. Fuck, det er skoft. Holy shit. Okay, jeg tror, jeg ved ikke, hvad man skal have med. Det kan ikke forstå, fordi... Man vil gerne have sjove ting med, men man skal bare også have noget raw heal med. Ja, og man skal have noget raw heal. Holy shit.